I denne lektion skal vi kigge på de mest generelle funktioner på vores private drev, det der hedder OnDrive. Der kommer en anden lektion, hvor vi ser på det lidt mere avanceret, også hvordan vi får noget OnDrive Business på vores computer osv. Men vi skal starte med at logge ind. Vores e-mailadresse er altid vores brugnavn, vores password, og fremover der sætter vi flueben her, så er vi fri for at logge ind hver eneste gang. Log mig ikke af, så vi logger ind. Vi klikker på OnDrive, vores private drev. Og vi kan se, at jeg har allerede en mappe heroppe, der hedder elever. Og det vi skal kigge på nu, det er, hvordan vi opretter en ny mappe og et nyt dokument, og hvordan vi får et dokument på vores computer heroppe. Men vi starter med at oprette en ny mappe, klikker på ny. Der får vi så mulighederne ved at vælge et nyt dokument, forskellige formater, men det er mappen her, vi skal have fat i. Vi kan jo kalde den testmappe. Og oprette. Det har jeg så mulighed for at lave en mappe inde i den mappe ved at åbne den. Så kunne jeg bare oprette en ny mappe, og sådan kunne man blive ved. Og vi nøjes med den ene mappestruktur i første omgang. Heroppe kan man følge med, hvor man er. Vi er inde i testmappen. Og vil man tilbage til dokumenter, kan man bare klikke på stigen heroppe. Men vi åbner vores testmappe og laver et nyt dokument. Et Word-dokument. Vi skriver bare noget volapyk her. Og så normalt så skal man jo gemme sådan et dokument, men fordi vi arbejder ude i skyen og i selve browseren, så kan vi bare lukke ned, så er det gemt, eller vi kan klikke tilbage til vores udgangsposition på pilen her. Så har vi vores dokument, og den har selv gemt min volapyk tekst her. Første gang man opretter et dokument, skal man give den et navn. Så vi klikker et eller andet sted her på linjen, så vi får et V. Går op i den, der hedder administrere, og redigerer egenskaberne for dokumentet. Og der kan vi så kalde dokumentet test 2, og vi gemmer den. Fremover behøver vi så ikke at tænke på navnet, så gemmer den bare under test 2 hele tiden, hver gang vi har lavet ændringer i det. Når vi skal redigere det her dokument, så kan man enten redigere det på sin egen computer. Man skal ikke tænke på at uploade og download, det gør det selv. Men lad os prøve at kigge på de muligheder, hvis vi klikker på test 2 dokumentet. Ved at prøve at redigere i det nu, der kan jeg ingenting. Jeg kan lige markere det der, men jeg kan ikke bruge mit tastatur. Så står der så, at det er skrivebeskytte. Jeg kan klikke på redigere dokument. Man kan også vælge, inden man prøver at klikke og gøre alt muligt, og vælge den her op, redigere dokument. Vælger jeg den første, redigere i Word, redigerer jeg det på min computer. Vælger jeg redigere i Word Online, redigerer jeg op i skyen. Der er ikke en stor forskel på det, så vi kan lige prøve begge muligheder. Så jeg vælger at redigere det i browseren her. Jeg skriver noget mere volapyk. Bladrer tilbage til min udgangsposition. Og vi kan gå ind og kigge, om den har gemt det i vores test. Og det har den. Hvis jeg vil redigere det på min egen computer, så åbner jeg den. Rediger dokument. Vælger den øverste, redigerer i Word. Så åbner den ned på min egen computer. Nu er den faktisk i gang med at downloade det til mig, uden jeg har bedt den om at gøre det. Og der kan jeg så skrive noget yderligere volapyk her. Og så skal man gemme, som vi kender fra tidligere med dokumenter, ved at gå op i den, der hedder filer,
Så kan man vælge gem som eller gem. Vi vælger gem som, fordi så kan vi se, så får vi de muligheder, hvor vi kan gemme det. Jeg har et OneDrive personligt, det er fordi det følger med den Windows version jeg har. Her der har vi OneDrive Karisa-uddannelsen. Det er det drev jeg arbejder på. I kan se at jeg har min testmappe. I min personlige mappe har jeg ikke noget endnu. Og den anden det er webstederne, vores fælles drev. Så det er den der hedder OneDrive Karisa-uddannelsen. Og der har jeg min testmappe. Den åbner jeg. Der kan vi se, der har jeg et dokument, der hedder test 2. Og hvis jeg gemmer den, så overskriver den bare test 2. Og de nye ændringer kommer på. Det vil den lige gøre mig opmærksom på, at jeg allerede har et dokument, der hedder sådan. Om jeg vil erstatte det, og det vil jeg gerne. Vi prøver at gå op i vores system igen. Og kan vi se, om vores ændringer er kommet på her. Og vores tredje vullebyglinje er der. Så kan vi prøve at uploade et dokument til vores testmappe. Vi prøver lige at gå tilbage til udgangspositionen. Åbner vores testmappe og vælger upload. Der kommer jeg så ned på min egen computer, på mit skrivebord kan jeg se her. Og der har jeg en hulens masse ting der ligger. Og der kan jeg så vælge et dokument eller nogle af de elementer jeg har og lægge op. Jeg kan gå ind i mine dokumenter. I kan se, der har en mappe, der hedder Karisa-uddannelsen. Det er nemlig der, jeg arbejder. Jeg har for skoleåret 2015, så man navigerer simpelthen bare rundt på sin egen computer her. Har en mappe, der hedder medborgerskab. Klikker på medborgerskab projekt. Den vil jeg nemlig godt uploade. Hvis jeg dobbeltklikker på den, uploader det. Jeg kan også vælge at markere og klikke på den. Det er sådan set ligegyldigt, jeg dobbeltklikker nu. Og vi kan se med borgerskabsprojekt kommer herop og ligge i min mappe, der hedder testmappe. Hvis jeg nu skal dele et af de her dokumenter med en af mine kollegaer, så kan jeg vælge at dele hele mappen eller dokumentet. Og princippet er egentlig det samme, og jeg vil altid foreslå, at man vælger at dele en mappe, fordi det kan godt være lidt svært at administrere det med, at nogle dokumenter må man se og redigere i, og andre må man kun se, og nogle må man slet ikke gøre noget ved. Så jeg vælger at hvis jeg har nogle dokumenter jeg vil dele, så vil jeg lægge dem i samme mappe. Så jeg klikker her på de 3 prikker, så kommer der så en lille menu, og så står der del, og den klikker jeg på. Så står der så invitere en person, eller del med. Delt med, undskyld, der kan man se hvem den er delt med nu. Men jeg skal invitere en, og der står at man enten kan angive et navn eller mailadresse, og så kan man skrive en besked til personen. Jeg prøver at dele den med Helle Kontor, så jeg kan huske hendes mailadresse, så jeg starter med at skrive HEH. Nogle gange så finder den selv. Vi kan lige prøve at se om vi kan få den til at finde det selv. Se, nu skriver jeg Helle, og så kommer Helle Hansen så. Den skulle lige bruge lidt tid på at finde det. Den burde også gøre det bare når jeg skriver EH. Så kan I se, så leder den også i databasen over medarbejderne. Så klikker jeg bare på den. Så kan jeg dele den med Anja også. Så begynder den at lede, og jeg klikker på Anja. Så nu kan Helle og Anja se det dokument, og jeg vælger del. Jeg har givet dem lov til at redigere i det her dokument. Jeg kan også vælge, at de kun må se det. Det er de 2 muligheder man har. Kan få vist eller kan redigere.
og jeg deler. Så kan man se her, der kommer så nogle ikoner for personer, og der står så Anja og en mere har adgang til den mappe. Her der er en hængelås på. Den mappe, der hedder elever, det er kun mig. Så jeg har nu en delt mappe og en helt personlig mappe. Det kan man selvfølgelig gå ind og ændre. Man kan fratage dem rettighederne igen ved at gå ind i menuen. Der kan man så heroppe se Helle Hansen. Men det vil vi kigge på i nogle andre lektioner. Jeg tror vi stopper her for første omgang med vores OneDrive. Og så går vi til de lidt mere avancerede muligheder. Men lad os lige prøve at repetere en gang. Vi går lige tilbage i dokumenter her. Opret et nyt. Klik på ny. Man kan vælge et dokument eller en mappe. Upload file computer. Klik på upload. Finde det man skal uploade ned på sin egen computer. Man kan dele en mappe ved at klikke på den og dele. Man kan vælge dem man skal dele med ved at begynde at skrive deres navn her. Vi kan prøve at tage Marianne med. Marianne Madsen. Så den delt med hende også. Vi åbner vores mappe. Åbner vores dokument test 2. Og der var det sådan, at når vi skulle redigere i det, kunne vi gøre det på 2 måder. Redigere heroppe i skyen i browseren. Det er jo det nemmeste. Sådan lige umiddelbart. Eller redigere på iComputer. Det var hvad vi havde omkring OneDrive i denne lektion, og vi vil arbejde videre med det i næste, hvor vi går til de lidt mere avancerede indstillinger.